Hej alle sammen. Hej alle Mit sammen. navn er Mads. Det her det er min mand, Markus. I dag, der skal vi spille Portal 2. Ja! Klar, vi skal. Kør i den tone! Tryk F. Og hvis... Ja, jeg er orange, og Mads han er blå. Nu. Har du valgt? Oh my god. Hallo. Hvad har jeg valgt hvad? Har du valgt dit yndlingsdyr endnu? Lyt nu Jeg til har trykket bare kælling! Jeg trykkede bare på en. Nå, okay. Oh my god. Er det mig nu her? Okay. Jeg ved ikke, hvad nogen af dem er, for at være ærlig. Kom! Nummer 29, det er kom. Nummer 30, det er... Nummer 31, det er... Gamer! A, det er... 48, det er CD. 49, det er... Indstillinger! 79, det er... AUX. 80, det er... Hygge. Og 81, det er 10 år gammel. Og jeg tager... Kom! Hvorfor skulle jeg ikke vælge? Oh fuck, vi er ikke sammen. Hvor fuck er vi henne? Jeg skal lige se, om man kan slå... Okay. Okay. Hvad er det der? Prøv at kigge til venstre. Okay. What? Kan du se mig? Kig til venstre. Kan du se mig? Nå, okay, vent. Hvad skal jeg gøre? Ah. Ja. Hvad gør jeg så nu? Okay, kan du ping lige til venstre for dig på den hvide væg? Ja. Oh. Og så har du en hvid ting oppe i højre hjørne. Du skal ping 2, du skal lave 2 portaler, en lige til venstre for dig, og så en oppe i højre hjørne på væggen der. Ja, Okay. og så kan du gå igennem den ene. Og så kommer du ned der. Askau. Okay, man skal tænke meget, kan jeg allerede fornemme. Ping. Hvad for en ledge? Nå, der. What the fuck, jeg er forvirret, mand! Hvor er jeg? Hvor skal jeg? Nå, okay, jeg tror vi skal sætte en derop. Wow. Ja, jeg er i hvert fald oppe nu. Hvor er du? Hvordan kommer jeg op? Ja, okay, prøv at kigge på mig. Create purple til portal. Ja, det er præcis. Så du gør... I see. Ja, så den en nede og en oppe. Ja, Okay. okay, hvad er den røde knap her? Ja. Ja. Og skal jeg... Ja. Askau. Ja, vi skal hilfe hinanden. Hilfe, Ja. Hilfe. hva'? Okay. So far, so good. Ping. Use your ping tool. Hvad skal jeg gøre her? Jeg skal ikke gøre noget, tror jeg. Eller hvad? Hold op. Can I do this? Nej. Og det skal være på en hvid væg, åbenbart. Ja. Hvorfor skal jeg bruge mit ping tool? Det ved jeg faktisk ikke. Vent, skal den... Jeg forstår det ikke. Ja, Ui, du jeg tror, jeg okay. ved det. Nej. Hvad? Nej, det gør jeg ikke. Det var mig. Gør noget ved det der, mand! Okay, jeg prøver lige at gå tilbage måske for at se. Very confusing! Jeg forstår ikke, hvad det er, vi skal. Jeg forstår det heller ikke. Kan Kælling ikke lige fortælle os lidt om, hvad der foregår? Hilfe. Hilfe! Hilfe! Altså, what the... Jeg er så forvirret. Okay. Lad os lige få at tænke. Du kan ikke ramme den hvide væg igennem ruden, vel? Okay. Nej. Vent, kan vi komme over på samme side? Hvad med i loftet? Okay, det kan man ikke. Men jeg kan gøre sådan her. Hvad sker der? Nå! Oh my god, jeg ved det sgu da! Vi er retards. Hvad? Jeg laver sgu da bare en portal til dig.
Nå, ja. Værsgo. Så skal jeg... Uh, Oh my god. Vi er ikke lagt det der spil, mand.